Jeg synes, det har været at lære en masse andre at kende, som også kunne have et barn på samme alder som mit eget barn. Sammen med deres mænd også. Jeg synes, jeg har været bedst. Altså, jeg tænker sådan faktisk noget af det faglige har været sådan fedt at få med, for eksempel. Især før fødslen, tænker jeg. Det synes jeg var meget udbytterigt, og også fordi man selvfølgelig bliver mere distraheret, når man har fået et barn. Mm. Så der er altid et eller andet andet, man skal sådan kigge efter. Men jeg synes, især gangene før fødslen var rigtig god. Altså for mig har det i hvert fald gjort en forskel, det at lære nogle andre mennesker at kende her i Hvidovre. Jeg er lige flyttet til Hvidovre, så det har betydet rigtig meget for mig. Men selvfølgelig, som du også sagde, der er også nogle faglige ting, ikke? Altså, som man reflekterer måske på en anden måde, end man ellers ville have gjort. Ikke? Hvis man bare sidder og læser det i en bog, eller... ja, det... så har man nogen at snakke med dem med der. Ja, det har i hvert fald også været rigtig rart at høre det der med, når man har sparet, når man er kommet til de forskellige mødegange, og sådan hører, at hun sover også vildt dårligt, og han har også ondt i maven. Og sådan. Det er jo sygt fint. Ja. Især når det første gang, tænker jeg. Jeg synes, det har været, som jeg forventede. Altså, jeg synes, at det der med, at der har været noget fagligt til at starte med, så man kunne snakke lidt efterfølgende, og sådan, det har fungeret rigtig godt, og det var egentlig også det, jeg troede, jeg kunne ind til. Altså, men, der kom nogle fagpersoner til alt noget, og så var der også tid til det private. Det synes jeg egentlig var meget fint. Jeg havde faktisk ikke rigtig nogen forventninger til det, så ja, det ville jeg. Jeg synes, det har været rigtig godt og lærerigt og sjovt, og så det ville jeg helt sikkert. Det ville jeg også. Det er helt sikkert. Det ville jeg også.